Jamen, vi befinder os jo i øjeblikket på Grenen Kunstmuseum, hvor vi i Galleri Rasmus, vores kunstnere, skal være det kommende år, og forhåbentlig også mange år fremover. Vi har i forvejen været i Skagen i 4 år, hvor vi var i huset Tævi, som var et fantastisk sted også, men da lejligheden bød sig her, greb vi den selvfølgelig. Det er Danmarks bedst beliggende sted at lave udstillinger. Et sted, hvor der kommer 1,2 millioner mennesker om året, så kan vi bare få 300 ind om dagen, så vil jeg være tilfreds. Så det er virkelig et fantastisk sted, og et fantastisk lys, og nogle rammer, der er helt unikke. Vi har knoklet hele vinteren igennem for at få rammerne på plads med nogle nye vægge og lignende. Museet er jo bygget af Axel Lind, som døde sidste år, og vi vil jo selvfølgelig fortsat have billeder af Axel Lind på stedet til lige med en del af hans skulptursamling. Og de befinder sig i underetagen i et stort rum dernede, og bliver præsenteret rigtig flot, synes jeg. Her ovenpå vil vi så i løbet af året præsentere forskellige udstillinger, hvor vi starter i 8 større og mindre sale med forskellige blandede udstillinger. Der er en stor udstilling, hvor vi har bedt vores kunstnere at lave billeder inspireret af H.C. Andersen, men også separate udstillinger med enkelte af kunstnere og blandede udstillinger i andre rum. Så jeg tror, vi får et fantastisk år. Så vi kan se, så er vi jo langt fra færdige, der råder overalt, men vi skal nok blive færdige til den 31. marts. Men grunden til, at vi lige river gulvet og når lidt videre i dag, det er, at vi her kl. 11 har en journalist, der vil komme og lave en anmeldelse til Kunstavisen. Der er deadline i morgen, så det kunne ikke være på andet tidspunkt end nu. Så derfor er vi nødt til at have det bare nogenlunde på plads. Og det kan da også være skægt for hende at se, hvordan det ser ud nu, og når vi så kommer hen til 31. marts og åbner, hvordan det så kommer til at se ud. Jeg kan så også fortælle, at udover udstillinger af billedkunst og skulptur og lignende her på Grenen Kunstmuseum, vil vi også i løbet af sommeren have mange koncerter. Vi har allieret os med den Fynske Opera, som står for musikken herude, og der vil blive nogle fantastiske koncerter indimellem. Programmet er ved at være klar, og vil blive lagt ud på hjemmeside, lige så snart vi er klar med de sidste koncerter. Den 31. marts, hvor vi åbner, bliver der også en del underholdning indimellem. Vi har i sal 4 har vi en udstilling med Troels Trier, i sal 5 har vi en udstilling med Erik Clausen. Og kl. 15, der vil Erik Clausen holde et foredrag under titlen Ledegang af roden til alt kunst. Og kl. 15.30 vil Troels Trier lave en fortælling, en koncert, som man kalder kunstnerisk afvikling fra 1972 til i dag. Så det lyder ikke kedeligt i hvert fald. Og så kl. 19 kommer der en koncert med operachef og operasanger Jesper Bull og pianist Hanne Bramsen. Axel Lind, han var født i 1907, født af en enlig mor, og på et meget tidligt tidspunkt i hans barndom flyttede de til Rødved, og det har præget hele hans liv, at han er opvokset i så smukt et naturpræget sted. Og han rejste meget rundt i hans tidlige tid som maler, rejste rundt faktisk i hele verden. Axel, han var opsøgende i alle retninger, og han var åben og meget varmt og meget eksplosiv menneske. Han nåede at være gift 5 gange, og han fik 5 biologiske børn. Og var så heldig at være hans sidste hustru. Og Axel var med på museet lige næsten indtil hans død. Han var den sidste gang den 2. maj. Og han var her hver eneste dag. Han kunne faktisk ikke komme herud tidligt nok, når vi startede sæsonen. Vi sad i overfrak og pelsværk og hvad der overhovedet fandtes af varme ting, når vi startede sæsonen. Og vi blev også ved til langt hen i november måned med at komme herud. Og vi sad med vanter på og tog imod de få gæster, der kom. Men han var jo et utroligt spændende menneske og en rigtig ildsjæl. Og han elskede sit museum, og han fik jo også andre mennesker til at elske det her museum. Så det var hans liv, og det var måske også det, der i det hele taget gjorde, at han blev så gammel, som han gjorde. Han gjorde noget, der er ret atypisk. Han startede først museet, da han var 70 år gammel, på det tidspunkt, hvor andre mennesker er begyndt deres pensionisttilværelse. Men Axel, han levede ikke som pensionist på noget tidspunkt, tværtimod.
rigtig hjertelig velkommen til åbningsprogrammet for Grenen Kunstmuseums sæson år 2012. Vi er mange, der har set frem til denne dag, lørdag den 31. marts, første dag i påsken og dagen før Palmesøndag. Dagen, hvor Grenen Kunstmuseum igennem mange år har haft sin traditionelle åbningsdag. Åbningen i år er meget forskellig fra alle tidligere åbningsdage. Komplimenten for den metamorfose, som Grenen Kunstmuseum har undergået i løbet af vinteren, skal gå til galleriejer Peter Rasmus Lind, eller bedre kendt under kaldenavnet Rasmus. Selvom Rasmus bærer efternavnet Lind, så må jeg præcisere, at der er ikke nogen slægtsmæssig eller familiemæssig forbindelse mellem Axel Lind og Rasmus Lind. Bestyrelsen og Kirsten besluttede, da vi begyndte samarbejdet med Rasmus, at Rasmus skulle have frie tøjler til at omforme og indrette galleri og butik, når det blot skete med rum for museets samlinger og i respekt for Axel Lind. Vi har med stor interesse og i forundring fulgt processen, og op igennem marts måned, hvor åbningsdagen den jo nærmede sig hastigt, der har vi med stigende beundring set, at ud af kaos, der kom der orden og farver. Tak til Rasmus og til Kirsten, samt alle jeres hjælpere for indsatsen. Hvis ikke Galleri Rasmus og Grenen Kunstmuseum bliver en publikumsmagnet og en ny attraktion i Skagen, og herude på Skagens Gren, så skyldes det i hvert fald ikke jer. Og med disse ord, der vil jeg gerne give ordet videre til grev Oscar Bernadotte. Værsgo. Ja, tack för att jag fick komma hit idag. Det är fantastiskt att stå här inför en byst som Axel har beställt, men som jag inte kan uttrycka någon större förståelse för eller vetskap om varför Axel bestämde sig för den. Det kommer Kirsten att komma och göra senare. Så jag ber Kirsten ta över och beskriva varför Axel ville ha den här statyn. specielt, at det er første gang i museets 35-årige historie og levetid, at Axel Lind ikke er med til selve åbningen, for ellers så sad han jo, eller stod og tog imod alle vores gæster. Så det ville have frydet ham utroligt at se alle de mennesker, som er mødt op her i dag. Som de fleste ved, og som Axel også sagde, så døde Axel sidste år den 28. maj. Og et af hans sidste ønsker var, at han skulle have en svane. Og den vil fremover komme til at stå her på museet som mindemonument over Axel Lind, stifteren af Grenen Kunstmuseum. Svanen er lavet af Stine Ring Hansen. Stine har i mange år boet i Axels elskede barndomshjem i Rødvad. Rødvad ligger ved Dyrehaven og er beriget med den smukkeste natur og det lige så fantastiske dyreliv. Her fik Axel en opvækst, som prægede hele hans lange liv. Ingen som han kunne glædes over den første lille forårsblomst.
og efterfølgende alt, hvad der skød frem i haven i årets løb. Og ingen som han kunne begejstres over en lille flittig fugl, som byggede rede på hans terrasse. De sidste mange år er Stine ved hvert besøg blevet bedt om at lave en skulptur, som skulle gengive svanen. Og det øjeblik, den rejser sig fra sin rugende rede og strækker hals og breder sine vinger ud. For cirka 2 år siden blev aftalen lavet imellem Stine og Axel, og jeg foreslog, at skulpturen skulle være mindemonument for ham, til hvilket han svarede, at det var det bedste, vi kunne gøre for ham. Modellen af svanen stod klar sidste år i februar måned, og den blev ved et besøg her i Skagen godkendt af Axel. Stine og jeg havde nok troet, at den skulle stå som en bronzeskulptur, men Axels ønske var, at den skulle være hvid. Så den er hvidmalet med bladguld på næb og vingespidser. Ingen ved, hvordan den hvide overflade vil reagere på lang sigt. Det er en barsk natur, den er kommet til her i Skagen, men det vil tiden vise. Der er meget symbolik i denne skulptur. Axel var jo selv den hvide svane, og med de altid udbredte arme og et hoved, der altid strakte sig frem for at søge nye oplevelser og nye udfordringer. Dagen i dag er også specielt ved, at vi fra i dag indleder samarbejder med Galleri Rasmus. Vi hilste på hinanden for første gang den 17. juli sidste år, da jeg havde siddet ret over Axel i 5-6 uger, så kunne jeg godt se, at der skulle ske nye ting. Så vi traf hinanden her på museet og fandt hurtigt ud af, at vi havde noget at tilbyde hinanden, som var værd at bygge videre på. Det har været en fantastisk proces. Jeg har ikke altid kunne følge Rasmus' tankegang. Det har også givet lidt mareridt om natten. Vi har ikke rakt væggen ned, men vi har sat nogle flytbare op, hist og pist, og på den måde ruminddelt salene. Jeg er Rasmus og Else Marie og hele personalet i Galleri Rasmus dybt taknemmelig for det kæmpe arbejde, de har lagt her på Grenen Kunstmuseum, og at det er gjort med dyb respekt for både museet og for Axel. Axel er flyttet tilbage til den sal, han selv valgte i sin tid, lige neden for trappen, som er i den store panoramasal, også kaldet sal nummer 3. Her er der lavet en smuk udstilling af hans havmalerier. Det er meningen, at denne udstilling udskiftes hvert år med andre af Axels malerier. Udvalg af mennesker, som igennem livet har stået ham nær. Der er også indrettet et oplevelsesrum, hvor der er mulighed for at fordybe sig i Axels bøger og tidsskrifter. Der er film, der kan sættes i vores DVD-afspillere, og der er kunstbøger med mere fra Axels bogsamling. De øvrige sale vil jeg overlade til Rasmus at fortælle om, men inden da vil jeg takke alle for, at I er kommet her i dag. Og det er en fantastisk interesse og opbakning, der er blevet vist os i forbindelse med vores samarbejde. Og har det været dejligt. Rigtig hjertelig velkommen. Vi synes, vi vil præsentere kunstneren Stine Ring Hansen. Svanen er et symbol på Axels liv i Rødvad, da han i sin alder af 102 år udtrykte til mig: Stine, hvis du kan opfylde mit ønske, så er alt fuldbyrdet. Det var jo noget, der kunne tage pusten fra en. At skabe en oprejst svane med udslåede vinger. Smukkere opgave kunne man næppe få. Men en ting er at vide, hvordan en svane ser ud, men hvordan skal den så se ud? I tilblivelsen tænkte jeg på Axels personlighed. Stærk, stolt, stridbar, stræbende og temperamentsfuld, sårbar, mild og romantisk, længselsfuld og drømmende. Guldet understreger hans forfængelighed og det finkulturelle, og guldet giver en lethed til formen. Svanen er båret af bølger, hans gennemgående motiv fra malerierne. Det er en stor æresag, og det er med stor ydmyghed at fæste Axels minde. Og jeg er taknemmelig over at have mødt Axel, som har givet mig masser af gode oplevelser. Og så er jeg også rigtig taknemmelig over at have mødt Kirsten, som det fantastiske menneske, at
hun har støttet Axel i de sidste år. Det har nok krævet sin mand. Halløj! Jeg hedder ikke Erik Clausen. Jeg får lov at sige lidt inden han kommer på. Og jeg vil starte med at beklage, at vores tekstmaskine er i stykker, så jeg håber, I forstår fynsk under alle omstændigheder. Jeg kan ikke lave om på det. Det er som sagt mig, der er Rasmus, og jeg må indrømme, at jeg er medskyldig i, hvordan huset er kommet til at se ud. Og jeg er selv vældig godt tilpas med det, vil jeg sige. Og det håber jeg også, I er i dag, eller vil blive. Så er der en mand, der siger, at jeg skal have snakket noget højere, så det vil jeg prøve. En masse planlægningsarbejde, en masse fysisk arbejde, og en masse spændende middag hos museumschefen, og et fantastisk hus står klar. Efter 4 år med Galleri Skagen, hvor vi har været i huset Tali, blev jeg sidste år spurgt, om jeg kunne tænke mig at flytte herud på Grenen. Umiddelbart var jeg interesseret. Da jeg så efterfølgende så lokalerne og mødte museumschef Kirsten Link, så var jeg slet ikke i tvivl. Vi har haft et fantastisk samarbejde omkring planlægningen og ombygningen. Og jeg vil sige, at grunden til min begejstring for museumschefen skyldes ikke kun hendes kogekunst. Vigtigt for mig er, hvorledes man formidler kunst, så folk ikke bliver skrigende bort, fordi de tror, der er en masse, de skal vide, inden de går ind og får nogle oplevelser. Det har altid været vores filosofi, at folk skulle kunne slappe af, så skuldrene falder ned, og de er åbne for nogle oplevelser. Og så se Kirsten stå ude i receptionen og tage imod folk, det gjorde allerede fra starten af, at jeg sagde, det her det kan ikke gå galt. Hun stod og så ud, som om alle, der kom ind, dem har hun faktisk stået og ventet på hele dagen. Efter vi så var blevet enige om fremtidigt samarbejde, og bestyrelsen havde sagt gode folk, så gik vi i gang. Jeg har haft nogle enkelte møder med medlemmer af museets bestyrelse samt venneforeningen, som alle er faldet meget positivt ud. Vi skal nok få et spændende samarbejde fremover. Et arbejdssted, hvor så mange engagerede folk er involveret på en så positiv måde, det glæder mig rigtig meget til. Så vil jeg sige, udover Grenen Kunstmuseum kan I ligeledes finde udstillinger fra Galleri Rasmus på Skagen Bryghus, Kolder Hotel, Restaurant Hyttefærd i Gammelskagen, Voldskov Bolighus, som øvrigt også er lidt møbler stående rundt omkring her, Skagen Odde Naturcenter og Galleri Munken i Løkken. Så vil jeg sige, at alle de her udstillinger, de tjener i høj grad til at gøre opmærksom på stedet her. Vi er der, men samtidig ligger der materiale, der skal henvise jer ud til. Jeg vil ganske kort lige fortælle, hvad Galleri Rasmus er. Det startede Galleri Rasmus i Odense i 1990, og udover Odense har vi også et galleri i København, som vi startede i 1997. Det ligger meget tæt på Rundetårn på Havs og Plads. Og jeg snakkede lidt om det her med at formidle kunst, og der vil jeg sige, at formidlingen af kunstoplevelser forsøger vi at gøre på en måde, så de besøgende synes, det er spændende og jordnært. Hvilket der gør, at den besøgende vil føle sig hjemme og komme så meget ofte og få de oplevelser, tage de oplevelser, man nu kan få på sådan en udstilling. En ting, vi også har gjort i Galleri Rasmus, det har været, at vi har startet nogle kunstforeninger, som laver foredrag, vi laver rejser og mange andre ting. Og jeg kunne da tænke mig på et tidspunkt, det kunne være interessant, hvis Venneforeningen for Grenen Kunstmuseum også kunne få et samarbejde med nogle af disse kunstforeninger, så man kunne udveksle nogle idéer og måske finde ud af nogle ting sammen. Med de rammer, vi her har fået, den fantastiske opbakning, jeg fornemmer, at vi får fra omgivelserne. En fra 1,2 til 2 millioner, afhængig af, hvem vi spørger mennesker, der er på Grenen om året. Så kan det ikke blive andet en succes, og det vil vi simpelthen ikke være som sikkert. Så skal vi også have med 24 timer i døgnet, så vi knokle på, indtil det lykkes. Den Fynske Opera har vi tilknyttet med musikken, og det tror jeg med garanti, jeg kan sige, at vi vil få nogle store musikoplevelser i løbet af sommeren også. Jeg synes, der er en række personer i forbindelse med den proces her, jeg gerne vil sige tak til. Axel Fiedler og Rikke Gandrup har jeg haft møder med fra bestyrelsen, og jeg vil gerne sige tak for den tillid, der har vist os med, at vi hvor det hus har stået, som vi har gjort. Jeg håber, I er vældig godt tilpas med det, også fremover, vi kan finde ud af. Og som tidligere nævnt, jeg vil gerne takke Kirsten for et fantastisk samarbejde i forbindelse med det. Altså, jeg ved, men elsker Marie er her, så vil jeg også sige hende tak. Det er min kone. For det hun har fundet sig, at jeg på ny springer ud i nye opgaver, og involverer hende så voldsomt
i de nye tiltag. Uden dig ville det slet ikke have kunne lade sig gøre. Det her har været et døgnjob i lang tid. Og slut vil jeg opfordre alle til at kigge ind så ofte de har lyst, uden de på nogen måde skal føle, at de er nødt til at købe noget. Jeg synes, det er fedt, der er mange mennesker omkring os, og der sker en masse ting. Jeg har lavet et specielt Rasmusblad for Nordjylland, der fortæller om, hvad der sker i løbet af sommeren. Og I vil kunne opleve nogle skift hele tiden i nogle af lokalerne. De her hænger, og i nogle af lokalerne skifter vi allerede 17. maj. Der kommer nye udstillinger. Der er nogle skifter i august, nogle skifter i september. Enkelte kører i sæsonen igennem. Og jeg håber, at vi kan bidrage til, at Skagen må blive et spændende sted at gæste. Et feriested, som adskiller sig væsentligt fra andre feriesteder. Og for mig der er Skagen noget helt specielt. Tak skal I have. Tak for invitationen. Jeg hedder Erik Clausen, og jeg laver mange forskellige ting. Og det karakteristiske ved det, jeg laver, er alt sammen billeder. Altså, jeg er måske mest kendt for at lave film, og det er selvfølgelig billeder. Det er billeder, der bevæger sig. Jeg har også skrevet nogle sange, og det er jo også nogle linjer, der skaber nogle billeder inde i hovedet. Og så er der selve det tegnede billede, det malede billede, som er rent sådan mediemæssigt ret genialt, fordi tag for eksempel en film. Du ser den 1 gang, du ser den 2 gange, så er det også nok. En bog lige sådan. Men et maleri, som du kan lide, det virker hver gang. Det er vedvarende energi. Det hænger på væggen. Du kigger på det, så virker det. Du kigger ikke på det hele tiden. Næste gang i et andet lys, du kigger på det. Det virker år efter år. Billedet, maleriet, tegningen, det er simpelthen genialt. Jeg havde som så mange andre en barndom, hvor jeg altid følte mig lidt til overs og lidt isoleret, og det skulle der kompenseres for, og det blev der så på mange måder. Og der fandt jeg hurtigt det der med at tegne og male, at man kunne gøre. Men det var ikke bare at sidde og tegne og male for hyggen. Der var faktisk sådan en lidt anstrengt, en lidt smerte ved det. Det var ligesom, det var sådan en slags fødsel hver gang. Altså, der skulle et eller andet ud, og det betød, at jeg fik et sådan ret kompliceret forhold til, jeg sad ikke bare sådan altid at tegne. Til gengæld betød det, at meget af det blev rigtig godt, sådan kunstnerisk. Men i det miljø, jeg voksede op i, der havde vi ikke sådan rigtig nogen kunstneriske meninger eller noget, og det var at sige 100-413 og sejle op ad åen, og nogle gode vittigheder, og hvad ved jeg. Fint. Men så kom jeg i lære som maler og kom på teknisk skole, og der begyndte jeg at kunne se noget af det kulturelle perspektiv i maleriet. Der lærte vi forskellige dekorationer, og der refererede til en anden tid, og der var jeg farvelærer. Så blev jeg indkaldt i civilforsvar, og der var jeg efterhånden 18-19 år, og så mødte jeg så en rigtig kunstner, der havde udstillet, og han hjalp mig lidt på vej. Og i mellemtiden så havde jeg fået en masse aggressioner inde i mig, så da jeg holdt op med at være indkaldt, så uden at have malet et billede, sagde jeg, at jeg vil være kunstner. Jeg lejede et værksted, jeg holdt op med at arbejde, og så begyndte jeg at male. Det første år tog kun jeg malede 4-5 billeder. Det var virkelig vanskeligt, hvad det kom frem. Til gengæld fik jeg sådan kulturelt meget stor succes med det samme, fordi jeg fik ansat mine billeder på de censurerede udstillinger, efterårsudstillinger af Charlottenborg, og et par år efter fik jeg Statens Kunstfond 3-årigt arbejdslegat. Så på en eller anden måde, så forløste det noget. Og det kunstneriske, det er jo at ramme en magi med et eller andet. Hvor du maler sådan set lige meget, kan du få det til at leve. Og det er den evne, som vi går efter. Så synes jeg personligt, at det var ligesom at billedkunstmiljøet, at gallerierne i København og sådan noget, var lidt for snobbet for min skyld og for min smag. Så jeg synes, måske skulle man også lave nogle andre billeder. Jeg mødte Sylvester, der også udstillede, og vi havde lidt samme smag. Vi begyndte at lave happening på gaderne, og vi lavede levende billeder, kaldte vi det, og så opdagede vi faktisk, at vi kunne få folk til at grine, og det var jo ikke så tosset. Men maleriet har ligesom hele tiden ligget rodet, og i de senere år her har jeg været så heldig, at jeg har lavet mange store vægmalerier. Og det kan jeg godt lide. Det er det, der i dag lidt højtidigt hedder kunst i det offentlige rum. Og I skal bare sige til, så kommer vi og maler. Jeg
min humor og min poesi afspejler sig i min kunst. Altså, jeg synes jo ikke, et billede bliver mindre seriøst, fordi det er humoristisk, end hvis det er noget, der handler om døden, eller hvad ved jeg. Jeg synes generelt i meget kunst, er der for meget angst, og hvad ved jeg. Så jeg føler lidt, at min rolle er blevet den der, der er ikke, bare gå til den. Der er ikke noget at være bange for. Du kan bare komme an. Livet er hårdt, det slår, men prøv at slå igen. Nu skal de se. Nu kommer Troels. Han holder fast i en øl. Ja, det gælder om at have noget at holde fast i hele livet. Og så jeg har sgu det. Sådan en øl, det er jo et fast holdpunkt i vores tilværelse. Jeg prøver lige at skrue lidt op, fordi så skal vi fandme høre noget her. 1, 2, 3, 4, halløjsa. Værsgo ind. Skal vi give Troels en hånd med på vejen? Tak skal jeg. Jeg hedder Troels Strier, og jeg er utrolig glad for at udstille her på Skagen Grenen Kunstmuseum her. Jeg er det, der man kalder multikunstner. Jeg har lavet film, jeg har lavet børnebøger, jeg har lavet hvad som helst. Jeg har skrevet digte, jeg har skrevet sange, jeg har været entertainer, jeg har været sanger, jeg har faktisk lavet alle former for kunst. Jeg mangler egentlig kun ballet, men nu er jeg kommet i pensionsalderen og får folkepension, så regner man, at man kan få en eller anden pensionsrabat på balletskolen, så det vil jeg begynde at dyrke nu. Men først og fremmest, så synes jeg også, det her fordelen ved at være multikunstner, det er, at man kan lave alting til sin tid. Da jeg var ganske ung, der gik jeg også på akademiet, men der synes jeg, at det at stå og male billeder var sådan meget ensomt, og når man er ung, har man brug for fællesskab, så jeg tog rundt og spillede musik, da jeg fandt ud af, at det var der behov for, og det dyrkede jeg rigtig, rigtig mange år, og lavede videoer, lavede små film, altså en kunstarter, hvor man ligesom skulle arbejde sammen med mange mennesker. Jeg skal lige have den af, fordi dengang, der var jeg en ung følsom kunstner, man må forestille sig langt hår helt ned til røven og det hele sådan. Jeg tager lige en enkelt vers, det må være rigeligt. Jeg havde boet i Spanien, derfor lyder det sådan her. Og nu skulle der gå i stå, var. Se, flyver højt med ballekrante. Flodens skymmede vand, lufthavnens arme fanger flyverne ind. Igen noget med, de kommer flyve med. De trætte fugle vender hjem. Lille Johnny's mor står i den kolde vind. Der kunne 2 akkorder, det var fordi, så kunne folk synge med, så sad de og spille guitar rundt omkring og has og brække sig i hjørnet og sådan noget der. Så var det. Lille Johnny's mor, hun venter på sin dreng, du kan lade lille Johnny gå, for Johnny er guld. Lille Johnny ligger for din fod, lad Johnny gå, for Johnny er guld. Lille Johnny's mund er fuld af blod. Meget alvorlig sang, så nu vil jeg gøre det, som Niels Hausgaard altid gør. Han står og stemmer sådan her. Den stemmer ellers perfekt, det må man sige. Det gjorde den i hvert fald, da jeg købte. Nu er jeg blevet 72 år gammel og har behov for lidt fred og ro. Og derfor er det fantastisk, at jeg nu har kunnet vende tilbage til maleriet. Og så nu står jeg så hjemme i mit atelier og ærger mig egentlig over, at jeg ikke begyndte at tage op igen for mange år siden. Men jeg nyder det rigtig meget. Stå op kl. 5 om morgenen og maler til kl. 5-6 om aftenen. Og dog afbrudt af en enkelt morfar midt på dagen. Men det at kunne lave forskellige kunstarter, det giver altså en mulighed for at kunne lave alting til hver sin tid. Altså hvor alderen ligesom passer. Men det, der har været fælles for alt, hvad jeg har lavet, det har været den indstilling, som jeg sammen med Erik Clausen, vi var medlemmer af den gruppe, der hed Røde Mor, lærte så grundigt i gamle dage. Det her, det er det der, at det er så utroligt vigtigt at komme ud til folk med sine ting. Man skal ikke holde det som en hemmelighed, det skal ikke være forbeholdt en lille elite og en lille gruppe mennesker. Man skal ud til en bred befolkning. Og derfor er jeg også glad for at kunne udstille heroppe i Grenen Museum, hvor der jo efter sigende går 2 millioner mennesker forbi, og hvis bare nogen af dem kommer ind og ser vores billede her, så vil det være rigtig fedt. Tak. Tak til Rasmus. Tak til afdøde Lind også. Der er
fri bar derude, og man kan gå rundt og nyde kunsten. Tak for nu. Jeg må indrømme, jeg er både beæret, og jeg er glad, både på kunstnernes vegne, men også på egne vegne, over at udstille heroppe, fordi det er jo et historisk sted, må man sige, den lokalitet, vi er på nu. Så og jeg synes, lokalerne er en ond til udstilling. Det er ikke. Alle kunstnere er perfekt eksponeret. Og rummene, de er store nok til at kunne rumme det. Jeg synes også, de er intime nok til at have ret af det. Det er fuldstændig rigtigt. Og den her blanding også, synes jeg hernede ved dig, hvor du har dine skulpturer sammen med og sådan noget, det kommer til at virke rigtig godt. Og jeg synes også, det er fedt med de der monstre, der er nogle steder, og nogle steder får det så lov at få luft. Og, så der er sådan, synes jeg, bevaret den der, stadigvæk en blanding af kunstmuseumsstemning og også galleristemning på en eller anden måde, det kommer til at, altså, det kunne man jo godt tænke, hvordan kommer det til at gå, men jeg synes, det harmonerer perfekt. Helt perfekt, ja. Når et dyr bliver lavet, så sidder der en dåbsattest på siden af den. Det er sådan en lille læderrulle, som bekendtgør dagen, hvor de bliver til på. De har forskellige stemninger, afhængig af, hvad humør jeg er i den dag, jeg laver den. De kan være både sangvinske, og de kan også være sådan lidt tunge i det. Og så skal de have et gradstegn. Og når et lille dyr bliver lavet, et vogterdyr af 2. grad, med relikvieskrin, så bliver den streget af listen. Så kan den ikke laves mere. Og indtil videre har jeg fået lavet 75. Så der er et stykke vej nu. Jeg har ikke lavet de øverste hellige små dyr. Det bliver flotte. Det bliver med diamanter og alt, hvad den kan trække, og guld og så videre. Og når der er sorte, og når der er hvide, så er det ikke fordi de sorte er onde, og de hvide er gode. Så er det den dualisme, der også er i alt her på jorden. Koldt og varmt og højt og lavt. Og det er jo sådan en form for yin-yang-effekt. Skal der være hvide, så skal der også være sorte. Ellers har de ikke nogen eksistensberettigelse. Og så er der, jeg havde lige fra, jeg så det i går for første gang, der er noget Louisiana over det. Den der måde, man via de der glasarealer drager naturen med ind i rummet. At natur og bygning går i et. Og så, nu har jeg jo ikke oplevet det på andre årstider, men jeg kunne forestille mig, at lyset, det vil også være med til at præge oplevelsen i rummet. Så, ja, på den måde er det meget åbent også for gæster, der kommer, ikke, som kan stå udefra og få rigtig meget oplevelse med os. Ikke? Ja. Men det er rigtigt, det hænger fuldstændig sammen. Og ligger jo også her i klitterne, er næsten gemt væk. Ja. Og så fortæller Jesper om, hvad det er, der skal ske ellers. Værsgo. Tak.
mod Jeronimus det driver over. Ja, tak skal I have. Ja, altså jeg hedder Jesper Bulle, jeg kommer fra den fynske opera, og Hanne, som er min kone, og kommer fra konservatoriet, og også lidt fra den fynske opera, i virkeligheden kommer vi hjemmefra. Så vi skal også lave en koncert, og vi skal lave lidt opera. Og det tager jo lang tid, fordi vi skal faktisk alt det her igennem. Ja. Nej. Ja. Så. Ja. Og det her, det er vist listen med de ting, vi skal lave. Så. Godt. Så vi kan jo bare gå i gang. Jeg håber, jeg har spist lidt hjemmefra. Det er en lang koncert. Og nu hvor jeg havde den her liste med, så kan vi da lige tage den. En liste fra Don Giovanni. En Leporello-liste. Leporello, som er ham, der holder tal på, hvor mange kvinder Don Juan har været sammen med. De er nævnt i den her. Og I kan jo lægge tallene sammen, og så kan I fortælle mig, hvor mange navne der står heri. Lille dame, skal vi se her på listen med de talløse skønheders navne, som min herre har lyst at favne. Hør nu bare et kort resumé. Hør nu bare et kort resumé. I Italien 640, og i Tyskland 208, 100 i Frankrig og 60 i Tyrkiet, men her i Spanien, ja, i Spanien 1003. 1003. Blandt de mange elskerinder, hammer, piger, børn og kvinder, er der også baronesser, hertuginder og prinsesser, piger, børn af hver en sort og hver en alder, hver en stand, hver en alder, hver en stand. I Italien 640, og i Tyskland 208, 100 i Frankrig og 60 i Tyrkiet, men her i Spanien, ja, i Spanien 1003. 1003. Men de mange elskerinder, kammer, piger, bønder, kvinder, er der også baronesser, hertuginder og prinsesser, piger, børn og